Her ser du et område. Et område, som består af 10 individuelle kommuner. I kommunerne foretages der mange gode tiltag, som brander de forskellige områder. Men ingen af arrangementerne sker på tværs af kommunegrænserne. Det manglende samarbejde medvirker til, at områderne virker fragmenteret. Indbyggerne bærer skyklapper og kan ikke se ud over deres egen kommune og mangler derfor et større fællesskab og tilhørsforhold til området. Fælles har de den skønne Limfjord, som kan være med til at skabe relation mellem Limfjordskommunerne. Alle kommunerne ligger i et område, som ifølge et ældgammelt sagn opstod fra en jættesøns huseren i området. Jættesønnen var stor og havde en skikkelse som en kæmpestor gris, større end trætoppene. Med afsæt i Limgrims legende skal der skabes et univers. Et univers, som skal stimuleres børns sanser og følelser. Sanserne og følelserne skal stimuleres af områdets fællesnævner og elementer, som eksisterer i umiddelbart nærhed. De bærende elementer i universet er vand, vind, jord og områdets dyreliv. Elementerne inkorporeres i et univers som et interaktivt element, som børnene kan se, høre og røre og mærke. Disse skoleopgaver implementeres i Limgrimsbussen. Et dynamisk undervisningsmateriale for indskoling. Bussen vil på den måde være med til at give førsteklasses eleverne gode minder omkring Limgrim. Alle skolerne i Limfjordskommunerne vil på et tidspunkt få besøg af Limgrim. Hver skole kan bidrage med materialer, der repræsenterer netop deres kommune. Ved at kommunerne bidrager med deres eget materiale, skabes der både fællesskab og synergi. Eleverne får mulighed for at lære om de andre kommuner og hvad der gør dem unikke. Der skabes en lyst til at udforske og fortælle mere om den dejlige fjord. Eleverne har mulighed for at lave deres eget minde om Limgrim, som de så kan tage med hjem til deres forældre. Forældrene bliver helt betaget af børnenes kreationer, fortællinger og hele universet omkring Limgrim og Limfjorden og fortæller historierne videre. Bussen fortsætter sin vej rundt i Limfjordsområderne med det dynamiske læremateriale samlet fra alle Limfjordskommunerne.